Hallo? Ja, goddag, goddag. Ja, det var bare det, jeg ville sige. Jeg synes, det skulle være nordbakker. Ja, de ved, de små røde, jeg synes, de er så søde, ja. Ja, ja, skal vi tage, så tager vi 12 af dem, ja. Og så 20 jyske hængste. Nå, ikke? Nå, de synes bedre om de belgiske. Ja, rent personligt synes jeg, de er lidt ærger over krydset. Jeg sagde krydset. Nå, ikke? Nå, det synes de ikke. Ja, så synes de ikke det. Ja, hvor mange araber har de tænkt? Ja, de er jo så dejligt svejet i ryggen, og så sidder man så godt på dem, ja. Sig mig, islændere, er det noget? Nå, ikke. Nå, islændere ikke noget, nej. Ja, de kan jo ringe. Ja, yeah, de kan altså bare ringe. Ja, gør det. Ja, ja, sig det. Goddag. Goddag, Jens. Er det dig? Hvem ellers? Jeg kunne være der i vejen. Hvad mener du med det? Nå, ikke andet. Jeg synes ikke, du virker helt normalt, som du plejer. Jeg er også blevet en anden siden sidst. Det er tredje skyld. Må jeg låne telefonen? Gifter jeg aldrig. Nå, nej, det var ikke den point. Jeg skal have 13.999. Nå, stadig optager jeg. Jeg tænkte sgu nok. Der må vi have gang i forretningen der. Hvis. Sagfører os. Nu har jeg ringet fra 8 forskellige butikker på vejen. Hvad for en sagfører? Ham, der skal skille os. Triller og mig. Triller og dig? Ja. Skal I skilles? Selvfølgelig. Hvorfor? Fordi vi ikke passer sammen. Hun har hadet mig for den der, vi blev gift. Det var da en mærkelig dag at begynde på. Hun har aldrig nogensinde elsket mig. Hun har giftet sig med mig, fordi jeg er kunstner, ligesom hun selv tror, hun er. Så har hun altså opdaget, at jeg er den største, og så hun bliver jaloux. Er du sikker på, at du ikke tager fejl? Nej, jeg tager aldrig fejl. Nej, du tager aldrig fejl. Men nu er det gudskelov forbi, og det er jeg henrykt for. Må jeg låne telefonen? 13.999. Hvorfor er du så oprømt? Fordi jeg er rasende. Jeg er edderspændt rasende. Nå, idiot. Jeg synes, du sagde, at du er henrykt. Det er jeg også. Strålende lykkelig. Inderst inde. Men derfor kan man nok være rasende ud af til ikke. Sådan som sagerne ligger, mener jeg. Har Trille da gjort noget stygt? Hun har slået mig ihjel. Hun har dræbt mig. Hun har knust mig. Hun har kort sagt aflivet mig. Det er ikke pænt at trille. Tænk dig at være gift med en kvinde, der kun har én eneste hensigt. Og lægge dig tværs over to skinner og drøne hen over dig som et ekspresstog. Da-dum, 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 da-dum. Nå ja. Jamen sådan siger et ekspresstog ikke. Så, ikke det. Hvordan siger du så? Da-da-da-dum, da-da-da-dum, da-da-da-dum. Vrøvl. Vrøvl. Så det ikke, jeg har kørt i ekspresstog, Tanteborg på Fyn. Da-da-da-dum. Et ekspresstog siger da-dum, da-dum, da-dum. Det er nemlig svælderne, der siger det, forstår du? Nej, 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 det er ikke svælderne. Det tror jeg også engang. Nej, det er sammenføjningen af skinnerne. Så, hvem siger det? Det siger jeg. Se nu her. Vi tænker os, vi har en sammenføjning her. Ikke? Så kommer de forreste hjul, da-da-da. Og så kommer baghjulene, dum, og så er den vogn væk. Så kommer de næste, da-da-da-dum, da-da-da-dum. Så langt toget nu er. Jamen, er der ingen, der siger da-dum, da-dum? Det ved jeg ikke. Jo, måske de elektriske tog. Lad os ikke tage om dem. Vil låne telefonen? 13.999. Nej, hør, nu kan det være nok, folk, men så vil jeg gå undersøgende over, der har været optaget her den sidste time. 13.999, det er Lars Rasmussen, jeg er Jessen.